Så er vi på vej mod Hovfjeldet. Dejlige scooterspor her. Stave. Thomas der er i gang med at smelte sne. Der er lidt koks med apparater. Nu virker den igen, kan jeg se. Den smelter gladeligt dernede. Yes. Knækkebrød med spegepølse. Super. Dejlig temperatur. Så er vi i første lejr. Der er et dejligt åbent område herude, hvor vi har været ude at stå på ski og set elspor. Vi skal have elgryde. Okay, I selv har fået den lidt varmere hat på. Thomas er i gang med at lave livreddende førstehjælp til sine brænder, som ikke har sådan en super sjov gang i den lige i øjeblikket. Vi regner med, at det er en brugerfejl. Det her det er vores nattelogi ude på lidt åben mark her. Vi har ligget og kigget på stjerner i nat. Der var stjerne klart indtil klokken 3, hvor der begyndte at komme skyer. Der var ned til minus 13 grader. Så kom skyerne, så blev det meget varmere. I morges her, der var det klokken 6, der var der 8 grader. Nej, 10, minus 10. Så er vi på vej op mod Hovfjeldet her. Gang med at varme vand og fylde. Enormt tørstig. Hej Thomas. En lille hule herinde. Ja. Møder højt. Det er Bigfoot, vi har her. Skovler sig vej ud gennem skumringen. Never to be seen again. Anyway, det er her vi skal sove i nat. Og der er bare et rigtig lækkert view ud her. Yes, man kan ikke se så meget af toget på mig til vi er ude op i en sky. Yep, der skal teltet stå op på en bakke. Vi er cirka 6 kilometer fra Hovfjeldet. Og ja, det har været rigtig hyggeligt indtil videre. Dejlig temperatur. Så er der Kedeloverbåden. Det er rimelig mørkt, er det blevet. Og der skiftes sokker her, fordi de andre de er rimelig klamme. Hvor er den? Der er hey. Det er bare en rigtig dejlig morgen. Det er enormt flot med alt det her rim udenpå. Og så ligger vi lige og kigger ud i morgensolen her. Dejligt. Skoene står der super varme. Nice. Hvad sagde temperaturen? 5,5 grader minus, cirka. Nice. Og der er rim på posen her, rim overalt. Ja, dejligt. Rigtig flot. Og nu kan man rigtig se skrænten ned på den anden side der. Derude, der skal man se skrænten, den går lige sådan der. Nede på den anden side af kysten.
fantastisk. Rigtig dejligt. Jeg har lige set rigtig mange friske elgspor. Jeg kunne lige høre spætten i baggrunden. Højt humør, lækker solskin. Det er livet. Sokkerne bliver tørre. Dejlig bål. Og vi skal til at sove ude i nat også. Temperaturen siger minus 5,3. Thomas har lige siddet og hygget sig lidt med en bog her. Vi har lavet stole, kan sidde på. Vi ligger i blokmark, det er lidt svært at finde sted at sove. Vi mødte en svensker på vej op til sin lille hytte heroppe i cowboybukser og tynd flis. Han spurgte, om vi havde hørt uglen, den sagde duk, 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 duk. Det havde vi ikke. Set masser af elspor. Om morgenen var der kommet sne på posen. Så er vi i pit her lørdag. Thomas han er i gang med at sætte teltflag op, fordi det er nemlig tøvejr. Vi har haft en god tur, men vi glemte tøværs skismøringen, så der var lidt tilbageglid. Klar til at lave et lille affaldsbål, og maden er klar herovre. Det her, det var, hvad vi skal nå at spise i aften, så der er sådan rimelig at tage for sig af. Nyfældet sne her søndag morgen. Torsby station. Velankommet. Dejligt vejr her til morgen.